Abakirens produktionsordre efter kalkulation får man et perfekt værktøj til at efterkalkulere sin produktionsordre og dermed at forrette sine stamdata til i forhold til den virkelighed, man er i. Den kan kaldes enten direkte fra hovedmenuen herude, hvor man går i produktion, prisberegning og ned i produktionsordre efterkalkulation, eller man kan kalde den inden fra varekortet fra knappen Vare, Produktion, og her ligger den også. Der vil så have filter på varenummer, hvis man kommer den her vej frem. Ideen er, at man i toppen af vinduet kan se alle de færdige produktionsordre, man har, det vil sige de ordre, hvor status er skiftet til færdig, og hvor man ikke kan bogføre mere på. Hvis man har filter på dato, ser man selvfølgelig kun ordre, der er færdigmeldt i det datointerval, og hvis man har filter på varenummer, ser man selvfølgelig kun ordre på det varenummer. Når man klikker på en af ordrelinjerne, vil man få vist de tilhørende materiallinjer og kapacitetslinjer i de to vinduer nedenunder. Så man kan altså se på hver enkelt ordre, hvad hele materialforbruget er, både det forventede og det faktiske, og man kan se ned i bunden, hvad kapacitetsforbruget er, forventet og faktisk. I det øverste vindue, hvis vi starter med det, der kan man se i de røde kolonner, hvad varens standardkostpris er. Man kan se i de sorte kolonner, hvad ordrens standardkostpris er, det vil sige, hvor der tages hensyn til den mængde, man producerer på den pågældende vare. Og man kan se i de blå kolonner, hvad de faktiske kostpriser er. Vi vil gå lidt mere i detaljer med de enkelte felter i en af de andre videoer. Helt ud til højre kan man se kostdifferencen i regnskabsvaluta, og man kan se differencen i procent. Tilsvarende er det på materialvinduet, der er det bare splittet ud, sådan som man ser materialedelen per komponent, igen med både forventet og faktisk materialeforbrug og med afvigelser, og tilsvarende i kapacitet, hvor man ser det per operation. Hvis man går ned i knappen Funktion, kan man vise alle linjer. Her i alle linjer ser vi summen af alle linjerne, og i den form er det muligt at filtrere sig på dem med de største afvigelser og finde ud af, hvilke varer eller hvilke arbejdscentre, der afviger mest og som skal rettes til. Så det er altså relativt nemt hurtigt at finde de største afvigelser i systemet og forrette dem til først. Ligesom vel som man kan kigge på afvigelser over tid, man kan kigge på ordre, som er færdigmeldt inden for den sidste uge, eller man kan gå ind og se på specifikke operationer, der afviger.